Okay, hvem er Jeg ladt kun... rank? Okay, okay. Kappa. Så er det nu, du skal skrive kapper. Jamen, jeg skal hjem indtil, at vi lige kan... Oh my god, jeg fik et skid. Hello, Olle. Ja, men det var ikke meningen. Jeg dropper det alt. Det er ikke, fordi der er noget lavet på kisten. Fuck, jeg fik noget der. Hello, lad mig gøre det her. Olle, hvorfor drop noget XP i det brændende face? Jeg fik kun en chestplate. What, jeg fik meget! Jeg fik... fik- ikke være fucking med til at droppe fat noget. Nå, Du okay, er så dropper jeg lige alt. Slash. Nå, jeg vil lige kælde mig selv. Skal jeg droppe den der? Nej, okay, der er ikke nogen, der gider adresse her. Drop det. Hallo? De fatter ikke en skid, det er virkelig. Ej, okay, så dropper jeg det bare. Lag! Hvad for et Jeg kommer lige Fuck this. Velkommen! Nå, Jeg var lidt YouTube, skulle det var den her video. Vi ses i næste episode.